Hvorfor er at vi har Pokémon-kort her til salg i vores butik? Det er da noget mærkeligt noget, ikke? Det er nok nogen, der tænker. Og til 35 kroner per booster. Det er fordi, jeg endda ønsker at åbne en Pokémon-butik, eller en collectible-butik, hvor der er både figurer, Funko Pops og nogle andre fra Bandai-figurer. Og det er det, jeg ønsker. Derfor sætter jeg Pokémon-kort lige nu her i min kones butik her, for at se måske, om der er interesse for det i Viborg. Så kan vi åbne sådan en butik, hvor man kan sidde og spille. Og så er der noget andet, jeg vil gerne annoncere, så hver onsdag, hvis I har lyst til at spille, så må man godt komme her mellem kl. 5 og 8, for der plejer vi ikke at have så travlt. Og så har vi sådan nogle bord her. De bord, der er herovre. Nu er det nat. Folk er taget hjem. Der er kun mig næsten. Men så kan jeg låne de bord her og spille på. Så må man godt sidde og spille på det. Og hvis der er mange, der spiller, så kan det jo være, at jeg sætter noget præmie op, så kan man sidde og spille.